Hej og velkommen her til Teglvænget, en af de allermest eftertragtede beliggenheder her i Aalborg, netop på grund af, at man som nabo har Østre Anlæg, en fantastisk grøn oase, og så har vi selvfølgelig også stadigvæk kort afstand ind til centrum. Lejligheden, som jeg står her ved, det er en lejlighed, som jeg netop har fået til salg. Den udgør 135 kvadratmeter og indeholder to store stuer, en suite, to rigtig gode værelser, et dejligt køkken, et dejligt badeværelse og faktisk også et bryggers. Og så er der selvfølgelig elevator herop til tredje plan, hvor lejligheden den er beliggende. Og så har vi selvfølgelig den her fantastiske altan, som jeg befinder mig på lige nu, hvor vi har en fantastisk smuk udsigt, både nu om sommeren, men i særdeleshed også om vinteren, hvor der af træerne falder blade. Og sidder du lige nu og bladrer igennem diverse boligsider, så skal du altså indstille søgningen nu, fordi om vinteren, så har du altså direkte udkig ned til søen nede bag ved mig. Ønsker du at vide mere om lejligheden her, så giv mig et kald. Vi tales ved. Hejsa.